Som medlem af småskridt.dk får du et 100-dages slankeprogram, hvor du hver dag får et forslag til et nyt skridt. Du får en personlig profil, der gør det let for dig at holde overblik over de forskellige små skridt, du har valgt. Du får mig som din personlige coach. Jeg vil hjælpe dig til at minde dig om rent faktisk at tage de små skridt og blive ved med at tage de små skridt. Jeg vil holde dig til ilden i dine bestræbelser på at tabe dig. Programmet er fokuseret livsstilsændring med et lille skridt ad gangen. Så hver dag får du et nyt forslag, som du så fokuserer ind på, og så koncentrerer dig om det. Du vil være en del af et socialt netværk med andre, der ligesom dig er i gang med det lille skridt den dag, så I kan udveksle erfaringer og støtte og give hinanden opbakning. Du kan søge nye små skridt venner, som du kan følge, og du kan lade andre følge dig. Begge dele kan være enormt inspirerende og motiverende. Du får også adgang til en brevkasse, hvor du kan stille mig spørgsmål om alt, der handler om vægttab. Det er en åben brevkasse for alle medlemmer, så du kan også se, hvad andre spørger om. Du kan læse mit svar der, og I kan diskutere indbyrdes om, hvad der nu optager omkring vægttab. Der er en meget stor opskriftssamling på mad, der slanker, og som smager godt, og som er let at lave. Opskriftssamling bliver hele tiden udviklet. Jeg glæder mig til at være din vejleder.